Spørgsmål 1. Redegør for, hvad I kan gøre for at fremme definitionsprocessen for jeres idéprodukt. Vi vil reklamere over sociale medier, eventuelt reklamere i fjernsyn, i offentligheden, i busser, busstopsteder på reklameskilte. Men vi kan også lave et event om produktet. Du står i et storcenter, Slotsekæderne for eksempel, og så folk kunne se det og prøve det, og det vil gøre, at vi kan komme mere ud til folk og snakke med dem. Og så vil det også spredes mere rundt. Spørgsmål 2. Diskuter, hvordan en hurtig definitionsproces vil påvirke opstarten af jeres virksomhed. En hurtig definitionsproces vil gøre, at folk hurtigt vil komme til at kende til produktet, og derfor vil vi hurtigere få en omsætning. Da man bruger en del penge på at oprette en virksomhed, er det vigtigt, at man hurtigt får betalt disse penge igen, så man kan begynde at tjene på det. Ulempen kan være, at vi ikke får gennemtænkt vores idéer ordentligt. Spørgsmål 3. Forklar forskellen på definition og adoption. Definitionen er, når virksomheden hurtigst muligt prøver at skubbe deres produktidé eller innovation ud til forbrugeren. Så kan man sige modsat, at adoption er, når forbrugeren skal tage det nye produkt til sig. Man kan sige, at definition er set på virksomhedens side, og adoption er set på forbrugerens side. Hvis ikke forbrugeren adopterer produktet, så kan definitionsprocessen ikke fungere, og virksomheden kan ikke komme ud med deres tiltag. Derfor gælder det for virksomheden om at få fat på de forbrugere, der først moves, altså dem, der køber produktet først, og samtidig få spredt deres budskab ud til kommunikationskanaler, der passer til deres målgruppe. Spørgsmål 4. Diskuter, hvordan definitionen for jeres produkt kan forløbe i Danmark. Tag udgangspunkt i Rogers 6 faktorer. Synligt. Vi kan gøre produktet hurtigt synligt, da det er et iPhone tilbehør, som er på mode og hurtigt kan blive kendt blandt unge og på sociale medier. Og nummer 2, det er kompleksitet. Den kan blive let at købe, hvis man bruger e-handel som hovedpart i det. Ellers skal det være i diverse telefonbutikker, hvor man ofte kan købe sådan et gadgets. Selve produktet er let at bruge, da det er et cover, sammensat med en adapter. Så det eneste man skal er bare sætte coveret på og sætte den sted i, så bliver den. Nummer 3. Mulighed for at afprøvning. Produktet vil kunne prøves i de telefonbutikker, som vi vælger at markedsføre vores produkter i. Og så er der de relative fordele ved at købe deres produkt. Og så er der den relative fordel ved at købe vores produkt for kunden en beskyttelse og en længere batterilevetid, som giver kunden mere tid, da den oplader kundens telefon. Og du behøver ikke at tænke på, hvornår den går ned. Så du bare fortsætter med det. Kompatibilitet. Produktet bliver designet sådan, at det er en hverdagsting, som bliver brugt hver dag og er meget normalt i kundens liv. Selv designet er jo et cover med en lille ekstra del på, som ikke gør den største forskel i forhold til andre cover design. Og så er der risikoen. Det er jo selvfølgelig en risiko, men for at kunne mindske den, gælder det om at komme hurtigt ud med produktet og kunne lave flere forskellige designs, som gør, at vi overgår andre konkurrenter. Der er det også ved at lave flere forskellige designs, kommer ud til mange flere, så det passer til hver enkelt af vores kunder.